Jeg skal finde min gate. Lidt i tvivl om, hvor langt der er. Okay, jeg har fundet det. Jeg skal til 104. Det er her vi er nu. Og det er meget tomt. Men det passer mig fint, fordi jeg skal ikke stå i kø. Ja, det er så fucking varmt. Det er helt vildt. Og det er endnu varmere i London. Jeg tjekkede, det bliver over 30 grader, omkring 34 grader. Håber, der er aircondition i studiet. Jeg har sygt ondt i det ene knæ. Jeg er low-key forpustet, fordi hold da op, det her er langt væk. Jeg tror aldrig, jeg er gået så langt i Københavns Lufthavn. Virkelig langt væk, den her gate er. Det har taget mig en time indtil videre. Og nu er jeg ved at være sådan her lidt småtravlt. Der er helt tomt. Altså, jeg har købt en sandwich og en Red Bull og noget vand til flyet. Fordi jeg har jo ikke spist morgenmad. Kun lige fået en kop kaffe. Altså begynder de her at rulle, når jeg stiller mig på dem, eller hvad? Ja, godt. Jeg håber, at det er lige hernede, håber jeg. Det er det. Nej, det ved jeg ikke, om det er. Oh my god, jeg tror seriøst, det er det sidste. Nå, jeg catcher op med jer, når der er noget lidt længere. Så er jeg gået forkert. Det var da helt vildt. Så nu skal jeg hele vejen tilbage igen. Ej, jeg er gået alt for langt. Jeg gik ned den anden ende. Jeg kan vitterligt se flyet helt dernede. Og jeg skal være i gaten om sådan 20 minutter. Jeg håber ikke, det tager længere tid end det. Men så har jeg fået købt de ting, jeg skulle. Jeg er bare virkelig forpustet. Og det er fucking varmt. Ej, nu skal jeg op på den her bakke igen. Min gate er F104. Nu skal den her vej. Ja, det er helt dernede. Typisk. Det skal altid være sidste øjeblik med alting. Så jeg har glemt min telefon i flyet. Det vil sige, at jeg er rigtig fucked, fordi at alle mine penge er på min telefon, min kort, alt er på min telefon. Jeg kan ikke komme til min Airbnb, jeg har ikke engang min Airbnb's adresse. Alt er fucked. Og de siger, at de ikke kunne finde min telefon. De sagde, at de ikke kunne finde den. De har kigget, siger de. Jeg har rendt rundt. Og så viser det sig så, at den var på flyet, som jeg sagde, og nu er den fandme tilbage i København igen. Det var det, jeg var bange for, ville ske. Men de ville ikke lade mig gå tilbage og hente telefonen, da det var, jeg var kommet ud af flyet, som jeg vidste, den var der. Og nu er den i København igen. Nu er den tilbage i Kastrup. Og jeg er stuck her i London. Kastrup Lufthavn. Fucked up. Jeg er overbevist om, at det her, det kommer folk til at tro er løgn. Jeg har købt en ny telefon. I fucking made it. Jeg tror ikke, I forstår, hvor stresset en dag jeg har haft. Der er en time eller sådan noget til, at jeg kan tjekke ind. Og der sidder lige ude foran og prøver bare lige, jeg skal have det her til at virke. Jeg købte et kort i lufthavnen, og så fik jeg min mor til at bestille en Uber for mig, fordi du kan ikke bestille en Uber fra en computer. Jeg havde heldigvis min MacBook til at der hjælpe mig. Men det er meget begrænset, hvad du kan gøre for en MacBook, fordi at man skal have et telefonnummer tilknyttet Uber-appen, og jeg kunne heller ikke få mit kort til at virke, fordi jeg kunne ikke engang logge ind på min konto, uden at det skulle verificeres med en MitID og sådan noget. Til sidst så kom jeg ind på den alligevel, fordi jeg har en udlandsk konto, så jeg kom ind på min udlandske konto. Heldig fucking vis havde jeg det kort på mig. Shit mand, jeg har været så stresset, at jeg var ved at tude flere gange, men jeg var simpelthen sådan, der kommer ikke en dag, hvor at jeg tager hjem på grund af det her. Det er simpelthen for latterligt. Det er et SIM-kort og en telefon, jeg mangler. Så må det være det, jeg fokuserer på, at jeg skaffer. Så jeg fik Ubermanden til at sætte mig af ved en eller anden telefonbutik tæt på, hvor det var, at min Airbnb er. Og så fik jeg ham til at vente. Jeg havde heldigvis nogle euro i min punkt, som jeg havde vekslet i lufthavnen. Så jeg havde kontanter, så jeg kunne lige give ham lidt ekstra, for at han gad vente på mig, fordi det tager noget tid. Sådan noget. Når der man skal købe en telefon, så skal de jo lige tjekke, om den virker og sådan noget, fordi så kommer du ud med en mobil, så det ikke virker.
Så telefonen var slukket, og den skulle tændes og sådan noget. Så jeg sagde, hvis du venter på mig, så får du ekstra penge. Så fik jeg telefonen. Jeg fandt en 11'er. Den her farve, den er meget flot. Det var den billigste, han havde. Og det er fint. Det er godt. Det er virkelig godt. Det er ikke fint. Det er rigtig godt. Jeg ville ønske, det var min egen telefon, men ja, den er i Milano nu. Altså, de bliver ved med at sige, at de ikke kan finde den på flyet, og det giver ikke mening for mig, fordi jeg kan godt finde den på Find My iPhone, og den er i et fly, fordi den rejser verden rundt lige nu. Hver gang jeg tjekker, så er den i et nyt land. Den var fløjet tilbage til København. Hvad sker der for det? Og så var den lige pludselig i Milano. Altså, det er jo ikke en person, der flyver rundt på den måde. Det er jo et fly, den er i, som der åbenbart skal jordkloden rundt i dag. Anyways, jeg er her. Hvis jeg skulle miste min telefon på et fly, så skulle det være et morgenfly, fordi så har man rigtig mange timer til at fikse problemet i. Men jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke tudbrølede for nogle timer siden, og kunne slet ikke overskue det, og tænkte, det her, det er fucking umuligt. Ja, men nu har jeg et engelsk telefonnummer. Jeg havde dog ikke kunne gøre det uden min mor. Og heldigt, at jeg havde det kort på mig. Jeg kommer aldrig til at rejse med en enkelt telefon nogensinde igen. Da jeg gik hjemmefra, der var jeg så tæt på at tage min arbejdstelefon med mig. Og så tænkte jeg, nej, den får du ikke brug for. Jeg kommer aldrig nogensinde til ikke at tage den ekstra telefon med. Fordi hvis jeg havde haft den med, så havde jeg bare kunne gå op og købe sådan et her ting. Og så havde jeg været fint. Så havde jeg bare kunne tage mig ned og fikse alle de der apps, der skal fikses. Og så havde jeg kunne bestille en Uber, og så havde der ikke været nogen problemer. Nu er vi her. Jeg vil prøve at fikse den her telefon, og så skal jeg nok lige opdatere, når der er noget lidt længere. Den virker. Nu skal vi altså ind. Jeg har skrevet alt muligt ind i min bog, fordi at jeg har virkelig levet som i gamle dage, var. Lad os se. Jeg skal lige finde den der kode der. Okay. Let's go. Jeg skal nok give lige en ordentlig opdatering, når jeg kommer ind. Det har været helt skørt. Low-key ville jeg ønske, at jeg havde filmet lidt mere af min dag i lufthavnen, men det var simpelthen for kaotisk. Jeg føler heller ikke, at folk ville have taget mig seriøst, hvis jeg rendte rundt med kamera i hånden. How are you? Is this room 1? Yeah. Okay. You are checking? Yes. Okay, I'm finishing. It's so fine, it's so fine, no problem. I wasn't sure I was in the right place. Can you wait in? Yes, of course. Okay. Of course. Thank you. Thank you so much. Oh my god. Det her har været den sygeste tur. Altså det er den værste flyvetur, jeg nogensinde har været på. Jeg har fløjet så mange gange. Jeg har rejst rigtig meget alene. Jeg har aldrig nogensinde glemt min telefon i flyet. Jeg har en gang kommet til at lægge den på et toilet i lufthavnen. Og så huskede jeg det med det samme bagefter. Og det var kun fordi jeg havde 2 telefoner, så jeg havde 2 telefoner i hænderne og gik ud med en telefon i hånden. Og min hjerne følte så, at jeg ikke havde glemt noget, vel? Den her gang glemte jeg den i et fly. Jeg har lige siddet og kigget på den, og da vi så skal ud af flyet, så glemmer jeg den. Men der var også fucking meget kaos. Jeg tror også bare, det er sådan, oh my god, jeg kan godt mærke, at jeg skal passe på. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg havde det der vlog. Jeg ved ikke, om jeg havde vloggingkameraet i hånden, at jeg sådan følte, at jeg havde mine ting med mig, men sådan, det var virkelig dumt. Fuck, mand. Og den der telefon, ikke, den flyver rundt et eller andet sted. Nu synes jeg tænker, var lige fucking Milano. Så det må være på flyet. Men jeg er virkelig glad for værelset. Jeg var lidt bange og lidt nervøs, fordi jeg har ikke booket før, jeg har ikke boet på Airbnb før, hvor der er, man sådan bor sammen med andre. Men det er et mega hyggeligt værelse, og ærligt talt, ikke? Jeg kommer til at sove så godt. Jeg kommer til at bare sådan krasse af. Jeg skal lige fikse den her telefon. Det kommer til at tage lidt tid. Det er en meget flot farve. Shoutout til den Ubermand, der har kørt mig. Jeg gav ham også ret mange drikkepenge. Jeg gav ham alle kontanterne i min punkt. Fordi at, let's be real, jeg kommer ikke rigtig til at bruge så meget kontanter. Jeg har altid kontanter med hjem fra ferie, og han ventede på mig i sådan 20 minutter for at teste, for at løbe ind i en butik. Han holdt et stykke væk fra butikken, for han kunne ikke køre ind, så jeg skulle halte ned af til den her butik. Jeg har min knæ helt fucked efter i dag. Finde telefonen, forhandle en pris med ham. Det fik jeg heller ikke filmet, fordi det hele er så stressende. Jeg har løbet rundt. Jeg har haft så
travlt. Altså, og det er sådan en underlig kombination af at, sådan, der at have sygt travlt, men sådan, alt står bare stille. Jeg har været i den lufthavn i flere timer. Så mange timer. Sådan, hvad mener du travlt? Altså, sådan, du har bare siddet stille det samme sted, men jeg har jo lavet alt muligt. Først kunne jeg jo slet ikke komme ind på min konto. Hvis ikke jeg havde fået adgang til den konto, så havde jeg været alvorligt fucked, fordi så havde jeg ikke kunne købe en telefon, jeg havde ikke kunne købe et SIM-kort, jeg havde ikke kunne, for jeg havde ikke særlig mange kontanter på mig, jeg havde kun lidt. Jeg havde nogle euro fra, da jeg var i Marokko sidst, som jeg lige vekslede til pund, men altså, det var jo ikke super meget. Ja, I don't know. Jeg er meget, meget glad for, at jeg endelig er her med en telefon. I hvert fald, velkommen til vloggen. Altså hvis det er det her, der sætter standarden for den her tur, så kan det ikke blive kedeligt. Når jeg gik i gang med at pakke ud med det samme, så kender man mig. Jeg kan simpelthen ikke holde ud. Jeg bliver nødt til at have mit tøj skal pakkes ud. Det skal hænges op. Jeg skal følge mig hjemme. Jeg skal kunne se, hvad jeg har. Nu bliver det sgu en udpakning. Jeg har mange toppe med. En ansigtsmaske, 3 ansigtsmasker med. En til hver dag. Nu kommer vi herover. Så skal vi have lagt tingene på plads. Nederdelen kommer herover. Bukser. De skal derover. Flere toppe. Spørgsmålet er, om jeg skal lægge. Jeg tror bare, jeg lægger resten af toppen herinde, fordi at så kan det ikke produkter derinde og sådan noget. Så. De her er lidt totalt nuttede. Jeg plejede at have de her i Marokko. Hver sommer, så fik jeg nye par af de her i forskellige farver. Og så fandt jeg dem i Føtex. Så var jeg sådan, dem skal jeg have. Det er min yndlingsklipklapper. Jeg føler, at jeg er meget meget. Nu tror jeg, at jeg elsker, der er så mange puder i den her seng, fordi jeg kan jo godt lide mange puder. Så det er jeg bare sådan lykkelig over. Nu skal jeg fikse min telefon, så jeg kan bestille noget mad. For jeg tror ikke, jeg går ud lige nu. Men jeg bestiller lige nogle sådan små ting. Så supermarked ting, noget der kan stå i køleskabet. Godmorgen. Jeg er så træt. Jeg var så bange for at ende som ham der for den der film. Er det Tom Hanks eller sådan noget? Der var stok i en lufthavn i sådan 50 år. Men heldigvis, I made it out. Så det er fint. Det er okay. Og ved hvad? Selvom jeg er virkelig træt, og det var en virkelig stressende dag i går, og jeg vågnede med kold sved, så er jeg også virkelig lettet over, at jeg klarede den. Fordi jeg tror aldrig, jeg har været så stresset, så fucked alene før. Og jeg har altså rejst rigtig meget alene. Jeg har rejst meget mere alene, end jeg har rejst med andre. Jeg har boet i udlandet, og der gik det også alt muligt galt, da jeg boede i Barcelona. Der flyttede jeg jo fucking 5 gange eller sådan noget alene. Men det var bare aldrig lige så fucked som det her. At miste sin telefon, var det sygt. Man skal altid have en ekstra telefon med, bare. Det har jeg lært nu. Jeg kommer ikke til at rejse uden en ekstra telefon. Det gør jeg ikke. Slet ikke, hvis jeg rejser alene. Jeg skal have en ekstra telefon med. Den kan være slukket hele turen, jeg er ligeglad, men den skal være med. Sket er sket. And we survived it, og det er jo faktisk bare en sejr i sig selv, kan man sige. Meget lettet, meget glad for, at jeg ikke blev nødt til at tage hjem. Også hvordan skulle jeg jo have kommet hjem, hvis jeg ikke kunne få fat i penge, så skulle jeg bare vente til min tog, til min fly kom. Det ville jo være helt fucked. Så havde jeg været nødt til at tage et tog til Frankrig, til min far. Det tror jeg faktisk, var det ville have været den nemmeste løsning for mig. Det ville være at sådan snige ombord på et tog i Frankrig. Uden en billet, for jeg havde ikke nogen penge. Og så bare håber jeg nåede frem til min far. Hjælp. Ej. Det havde været en tur, hva'? Anyways, jeg skal i bad, og jeg skal afsted herfra. Jeg glæder mig rigtig meget. Altså, det er så varmt her. Der er ikke nogen grund til at have taget en jakke med. Men det er fordi, jeg var bange for, at det begyndte at regne lige pludselig. You never know. Men selv hvis det begyndte at regne, så ville det være for varmt til en jakke. Ja, 34 grader eller sådan noget. Jeg skal finde ud af, hvor der er et bad i det her hus. For jeg kan kun finde toilettet, der ikke har et bad. Og så skal jeg drikke min kaffe færdig og gøre mig klar.
Jeg fik jo læst hele min bog på det der fly der, og i den der lufthavn, så den bog, jeg havde taget med for at læse, den kan jeg jo ikke tage med nu. Så fandt jeg den her bog derude. Jeg ved ikke, hvad det er for en bog. Chemical Hearts. Jeg kender den ikke, jeg ved ikke engang, om det er etteren, eller om det er sådan en serie. I don't know. Men jeg læser meget. Det beroliger mig. Så jeg læste hele den bog, jeg havde med til turen. Den havde jeg læst i lufthavnen. Et eller andet skulle jeg over til. Nu drikker jeg min kaffe, børster mine tænder og går i bad. Så ses vi igen senere. Nu begynder jeg at have ret travlt. Hej. Hvilken iPhone er din? Hvad er det for en? Jamen, jeg tror, det er en, hvis jeg husker rigtigt, er det en 14. Okay, der er blevet opdateret ind på deres hjemmeside, og der står, nu er der kommet en mobiltelefon, en Apple iPhone. Okay. Der står en Apple iPhone 13, 14, 15, sort, glemt i flyet. Ej, stop, det kan være det min. Ja, skal jeg... Men du bliver sgu nok nødt til selv at gå ind og anmode. Ja. Jeg har tjekket i går, og så da jeg vågnede, og så tjekker jeg nu, så den er lige kommet ind. Altså, jeg kan se, den er i København stadig, den fede iPhone der. Så er det din jo. Ja, det håber Okay, jeg. jeg har lige sendt et link, hvor man skal anmode om den. Ja, klik anmod om fundne genstand. Fuck, mand, hvis ikke det er min, ikke? Det kan ikke passe. Det tænker jeg, det er. Min er også sort. Det er en sort iPhone 13 eller 14. De ligner jo hinanden, så det er svært at kende forskel på dem. Jeg tror, det er 14. Så det vil jeg bare lige sige til dig. Ej, ja, tak. Men tror du sådan, at man kan at jeg kan få lov til at sådan lade dig hente den derinde, eller hvad? For de 3 dage, der er jeg jo stadig her. Altså, det må de jo også, så må jeg jo forklare det, inden hun står i London. Ja. Så hendes telefon er her. Ja. Og så må du være med over telefonen, hvis det er. Ja, det er det. Okay, nu går jeg i hvert fald ind og skriver mit flynummer og udfylder det her. Ej, jeg har da ikke et billede af min mobil. Har jeg? Hvis du tager selfie, så er det sådan et spejl. Nå ja, god idé. Og jeg har jo iCloud'en, så jeg burde kunne se. Kom nu, please. Hvor er der et spejl for selfie? Ej, hvor sød det er, at have overført et spejlselfie. Eller? Hallo? Hallo? Der. Telefonnummer. Skal det okay, hvis jeg skriver dit telefonnummer ind, så kan de ringe til dig? Ja, gør det. Okay, fordi de kan ikke rigtig give dem et engelsk nummer. Nej. Det virker ikke lige så snart jeg er i Danmark igen jo. Afhente lufthavn. Okay, sygt. Nå. Den kan ikke ligge det fly for evigt jo, altså. Ej, den kan ikke blive ved med at ligge der jo. Altså, den må blive fundet en dag. Der må være en eller anden passager, der finder den på et tidspunkt. Okay, super. Nå. Oh my god. Ej, nu tager jeg bare det hele. Ej, jeg er også ret travlt nu. Jeg skal være der lige om lidt. Så lad os snakkes ved. Ja, det gør vi, skat. Så finder Ja, jeg opdaterer dig. yes. Okay. Thank you. Bye bye. Tak. Now you can hear. Now you're gonna be able to hear. No, you're not. Sorry. Now you are. If you guys can hear this, yeah. Hey! Mate! Mate! Me to hear this. Yeah, It's not fair that these guys have headphones You on. know what? I'm even thinking as like an outro. This could be so sick as well. I don't know if I did it, but Oh, you want to do that one? I don't mind, man. See that chop? These two here. Jeg glemte kameraet. Jeg var så stresset.
fordi mit kort lige pludselig declinede. Så jeg var ved at komme for sent, fordi at af en eller anden årsag, så var mit kort blevet spærret. Det virker igen, jeg kom afsted, men så kom jeg afsted så hurtigt, at jeg glemte min kamera. Jeg glemte faktisk flere ting, men jeg har filmet lidt på min telefon, og det bliver så det, som I har set. I morgen tager jeg kameraet med, så får jeg forhåbentlig filmet lidt mere. Ja, nu er jeg bare meget træt, og jeg tænker, at jeg redigerer det, jeg har filmet indtil videre, og så tager jeg mig en god nattesøvn. Godmorgen, venner. Yay! Det er dag 2. Jeg er meget mere menneske i dag. Det er meget varmt udenfor. Jeg glemte mit kamera i går, så jeg har kun filmet lidt på min telefon. Men i dag så tager jeg det med. Jeg havde lidt for travlt i går. I dag bliver en ny dag. Jeg tager kameraet med. Vi ser, hvad der sker. Let's go! Hej! Hi. Where's everybody at? Nobody's here yet. No one's here yet? Yeah. Oh, I'm the first one? Yeah. That never happens. Really? Never. Nice. Oh my god, yay. Oh, it's cold. There you Yay, go. thank you. No problem. Åbenbart den eneste, der er kommet. Første gang i mit liv er jeg den første. This is one. Is this one or free? Is it? I'm asking. Is it free? This is free. Have you been here for Wait, let me see. Really the biggest one? What? Stop it. That's beautiful. Ja, vi skal hjem. Er vi ikke? Men det er 3. Nå, det er 3, sorry. Nå, så er 1 der. Nå, så det er 1. Ja. Men det er sygt, det der stykke der. Ja, det står Ja, her. det er fucking fedt. Ja, det her, okay, jeg ved faktisk ikke, om det her er 1 nu længere, men det er det. Is this one? This is one. Yay! Ooh, food. What's today? Same as yesterday, but I can't lie, I could have this every day. Yeah, it's really Yeah. good. It's really good. I have in August my first EP. Jeez. Yeah, still working on that. That's a lot of work, but yeah, hopefully it goes But well. are you finished with most of the songs? Or? Yeah, I'm finished with all the songs. It just needs to be mixed and mastered. So I'm waiting on it to get back. Final touches. Yeah, exactly. And then I'm doing all the music videos and stuff like that, and the marketing. And Oh. yeah, so it's a lot, but it's fun and stressful at the same time. Right. Okay, det her fik jeg ikke i går. Sovsen der, den fik jeg ikke. Når du vlogger, er det så til sådan short form, eller laver du også YouTube? Det er faktisk til YouTube, det her. Okay, Ja. nice. Ja, normalt så havde jeg bare lavet TikToks og sådan noget. Ja. It could be. It starts cutting out and I'm like, what's going on? Is it coming from my bag? I think so. Something over here. To me, it sounds like it's coming from over there. No, it's not from the bag. Oh, you should listen. This is my bag piece. Listen to my bag. It's not my bag. It's just like My bag. I'm suspicious of you, you know. It's not my bag. it's therefore coming from here. What is that white thing over the door? Not the door. That thing? Now there's two sounds. What the hell? If I go outside and it starts beeping again, it's definitely me. Yeah. Yeah. Then it's a trip to the toilet. Stop it. It actually stops when he left the room. It's gone now. It's definitely him. It's him.
You're the one beeping. It stopped. Oh, it is. Oh, yeah. It's him. He's wearing a wire. It's a horror movie. I'm telling you, it's him. He's the killer. It's him. It is him. Oh my god. Bro. That's funny as fuck. Because it was moving. Yeah, because he was moving. I think it is you, bro. It is this. Yeah. Maybe the music is just so in you. What the hell? What is I've it? never had that happen. These are beeping. No. And they're making that noise. Now stop fully. I don't know. Maybe you just located that. Did you turn them What off? the hell? Turn them off yet? Oh my god. Oh, I'm dying. Okay. Yeah, that's funny. That is so weird. Of sounds and like just funny sounds, like whatever weird. He was going up far. Yeah. Sure. How long did you have it on? Yeah, Yeah, that's the thing, isn't it? Like, yeah, just like glitch pop type stuff. yeah, hopefully you glitches can do it again and stuff then or yeah. That's the plan. Getting toxic, just riding, got a podcast license. Hiding from a quarter life crisis. Can't sit still in the silence. Thank you, guys. I don't know why I know the song already. It's really good. It's very catchy. Really catchy. Yeah. You excited for it? Really clean. That's what most people do. You know, they post the good shared about my things. story today for the first time and told people that I work with teacher, told people I do certain things in it. And just getting great response. It's kind of picked up my mood Yeah, a bit yeah, more. yeah, That's yeah, good. yeah, I'm kind of a bit more yeah. excited to promote. Good. Which I think I needed that because I don't know, man. It's long, but it's just like I've been doing this for a while, and a lot of people think I'm in a situation where I don't know. So I've got, It just comes where easy. I've got resources and all this Yeah. stuff. I got you. But it was kind of nice. I've been getting really nice reaction. That's really So good. that's kind of made my day. We're gonna have to do video. Send us, bro. Ja, jeg har min lille... Very simple. Like, Ja, ikke? nice. Tænker sådan detekte ens ansigt. Nå, så den der rykker sådan lidt. Ja, sikkert. Ej, hvor sygt. Ej, det bliver som en lille robot, der sådan der. Fordi den bare sådan ændrer. Ja. Så er det dag 3, venner. Hjælp. Shit. Nå, jeg skal finde den der Uber der. Står der. Er han derovre? Yasmina? Yeah? Was it hot like it? It's hot. It's not hot, it's very hot. It's very hot. Hi. Hello. Enjoy your session, guys. That's what, man. Thank you. Maybe it's like a Yeah. I don't know. I like what you were playing, but maybe we can get that called in. I don't know. Yeah, I like it. I like what you're just doing. Yeah. We can do Where? Oh, I see what you're doing. That's very R&B as well. Put like something higher up in a register. It's melody on it. Yeah. And then you have to sing it as well, but I think it would sound cool. Maybe horns. That could be cool. Hey.
Or we could do like a lead. From where? Yeah, it's right there. How is it? They've been feeding us each day. Like all the nights, Yeah, just the first chord, it's not quantized. Because it's kind of, it doesn't quite speak. Yeah. I was gonna say, maybe remove this note. This note here. No, this one. Share with the drums as well. For the chorus as well, because it's actually the video I'll play is a lyric video. So if you can see the lyrics, there's a way to get it up on there. I'm gonna be like, Play the songs. So whilst we're reacting, if you can see it. yeah. Holy catch it. Yeah, we'll get it. Håber I kan høre, hvad jeg siger. Jeg kan ikke lige få fat i mit kamera lige nu, fordi at, det ligger begravet i min taske. Men prøv at finde min gate, og så kan jeg selvfølgelig gøre der. Jeg skal hente min telefon, når jeg kommer til København. Jeg er landet i Københavns Lufthavn. De siger, at jeg skal gå hen til den der informationsdesk, der er, når man er gået helt ud. Så det gør jeg nu, og så håber jeg, at jeg får min telefon. Så. Hej. Jeg har fået en mail om, at jeg har fundet min telefon. Og jeg skulle komme herned og hente den. Shit. Der stod også Felines navn, fordi det var meningen, at hun ville hente den, ikke? Fuck, det er heldigt. Ja. Nå. Der er lige så varmt her som i London, bortset fra, at der er en lille vind. Men der er sådan en lille vind her, og der er bare ingen vind i London overhovedet. Det er sådan koger bare, men det bliver til sådan en rejecocktail. Fik min telefon. Yay! Nu kan jeg komme på Instagram igen.